Hej alle sammen og velkommen til endnu en video fra Premium Gear. I dag skal jeg komme med mit første indtryk af OnePlus 3 eller OnePlus 3, som jeg har haft fornøjelsen af at have brugt i en enkelt dag. Forhåbentlig har jeg mulighed for at låne den i længere tid og komme med en decideret anmeldelse, men det er nok først om et stykke tid. Det er en telefon, der er blevet talt rigtig meget om for tiden, og det meste er positivt. Og her vil jeg tage igennem, hvad det er, jeg synes, der er positivt og eventuelt negativt ved den her telefon. Velkommen til. Det alt overskyggende for mig er uden tvivl prisen. 2.990 kroner, det vil sige under 3.000 kroner, er en rigtig god pris for en high-end smartphone. Og det er high-end i anførselstegn. Men vi skal selvfølgelig lige kigge på, hvad det er, man får for pengene. Vi har et helt stykke metal, som ligner meget det, som vi har set fra mange andre mærker. Ikke at der er noget galt med det. Så har vi et 16 megapixel kamera på bagsiden, som har alle de funktioner, man kan ønske sig, hvis man altså ikke vil nøjes med de autoindstillinger, der er. Vi har 4K optisk billedstabilisering og elektronisk billedstabilisering, så det er sådan en god mix af begge dele. Jeg synes dog godt, at man kan se, at den ikke tager helt så gode billeder som en Galaxy S7, hvis lyset bliver en lille smule dårligere. 8 megapixel frontkamera, så det skal nok give nogle rigtig gode selfies. I bunden ser vi højtaleren, vi har USB-C, mikrofon og en jack-indgang. På siden er der tænd og sluk, volumen op og ned selvfølgelig, og så en knap, der hurtigt kan sætte telefonen på lydløs, som vi har set på iPhones, og det synes jeg personligt er ret nice. Skærmen har en 5,5 tommer Full HD AMOLED skærm, så ingen 2K, men det betyder ikke noget for de fleste. Men jeg synes ikke helt lyset er lige så stærkt på som for eksempel en Samsung Galaxy S7 i lyse omgivelser. Fingeraftrykslæseren, som er virkelig god, synes jeg, sidder foran. Det ligner en knap, men det er det ikke. Men man kan justere lidt på, hvordan man vil bruge de forskellige ting inde i indstillingerne. Gemt inde i telefonen har vi et 3000 mAh batteri, som efter min mening skulle have været meget større, men det snakker jeg lidt om senere. Og så kommer den med en dash charger, som skulle give 60% på en halv time, så det er selvfølgelig virkelig fedt. Og alle, der har prøvet fast charging, så er det det bedste i hele verden. En Snapdragon 820, hvilket betyder, at den er hurtig, for dem der ikke lige har helt styr på, hvad det går ud på. Og så 6 GB RAM, som er jo fuldstændig crazy. Problemet lige nu er, at den er blevet fuldstændig voldtaget af Samsung Galaxy S7 og iPhone 6s på henholdsvis 4 og 2 GB RAM. Og jeg vil linke til en video nede i beskrivelsen, så I kan se den her voldtægt på video. Men hvad skal man så egentlig bruge de der 6 GB RAM til? Altså det kan med en opdatering komme til at løse det her problem. OnePlus 3 har rigtig mange gode ting, der kører for den, og til prisen er det nok et køb, de fleste vil være godt tilfreds med, især hvis man har en telefon, som er bare et par år gammel. Men jeg vil bare sådan ønske, at de lige havde opgraderet på ting. Altså jeg kan godt leve med en fuld HD skærm, men hvis man skal til at bruge VR, så er det altså noget, der hjælper med en lidt bedre opløsning. Og OnePlus er jo selv kommet ud med et headset, så de giver ligesom anledning til, at man skal bruge den her til VR. Så spørgsmålet er, hvad det egentlig bliver for en oplevelse. Samtidig vil jeg ønske, at de havde proppet det med et 4000 mAh batteri, og bare give mig en tyk telefon, fordi jeg er ikke interesseret i det der slim design, hvilket egentlig også bare betyder, at kameraet stikker ud af telefonen. Så bare giv mig en ordentlig klods med et kæmpe batteri. De 6 GB RAM er jo kun noget, der er værd at snakke om, hvis der man rent faktisk får en fordel ud af det, og lige nu ser det desværre ikke sådan ud. Og som jeg sagde, så kan det blive løst med en opdatering, men OnePlus har bare ikke været de bedste til at komme ud med opdateringer med deres tidligere telefoner, så det er jo lidt om, at man lige må holde øje med, hvad der sker i fremtiden. Den mangler lige det sidste for at leve op til det der flagship killer kælenavn, som den har fået tidligere. Og hvis man skal sammenligne med de allerstørste lige nu, så kunne et bedre kamera, et større batteri, bedre skærm og bedre udnyttelse af de 6 GB RAM virkelig gjorde den til en af de største på markedet. Prisen lige nu gør den nok til den bedste billige smartphone. Mit råd vil nok være at vente en måneds tid med at købe den. Se om folk, der har købt den, stadig er glade for den, om der eventuelt er kommet den her opdatering. Men det er uden tvivl et rigtig godt køb. Jeg håber, du kunne lide den her video, og hvis du kunne, så må du rigtig gerne give den et like. Og så må du meget gerne kommentere ned under, hvad du tænker om den her OnePlus 3. Og selvfølgelig abonnere på vores YouTube-kanal. Vi ses. Ha' det godt. Peace out.